Der er en dårlig stemning. Der er en dårlig stemning. Dette stof kan forbedre stemningen og hukommelsen. Dette stof kan forbedre stemningen og hukommelsen. Min hukommelse er vendt tilbage. Min hukommelse er vendt tilbage. Han vendte hjem, fordi undervisningen er blevet aflyst. Han vendte hjem, fordi undervisningen er blevet aflyst. Jeg beklager oprigtigt, men mødet er aflyst. Jeg beklager oprigtigt, men mødet er aflyst. Jeg er oprigtigt stolt af dig. Jeg er oprigtigt stolt af dig. Jeg er stolt over at tage del i dette projekt. Jeg er stolt over at tage del i dette projekt. Jeg tog del i en fredelig manifestation. Jeg tog del i en fredelig manifestation. Lejligheden er i fredelige og rolige omgivelser. Lejligheden er i fredelige og rolige omgivelser. Ejendommen er beliggende i smukke grønne omgivelser. Ejendommen er beliggende i smukke grønne omgivelser.